Jeg ved godt, der er larm. Men undskyld faktisk. Hvis man kan se mig, så er det virkelig sjovt. Hvordan ikke så lykkes? Facecam er. Facecam on. Facecam is on. Is facecam on? Ej, jeg ved godt facecam er on, men jeg kan sige, at nu er vi tilbage. Derfor der er blevet lagt nogle videoer ud. Vi har været i sommerhus, så der har ikke rigtig blevet oplevet nogle videoer, så... Men han er her, der skulle lade sommerhusstøk. Og hvis du kommer mig, der laver videoer lige nu, så er det faktisk ja. Jeg prøver at overtage min lille rotal, men han gider altså ikke lige nu, siger han. Han siger sådan, ja, jeg skal nok, ja, hvornår fuck vil du så gøre det? Ikke, men ellers må I fortsætte jeres gode mand der.